Jo. Alright, back. We back. Okay. Part 3. Vi har lavet sådan 3 parts på en hel dag. Det er sådan luret. Så vi har lavet 3 parts på en hel dag. Og vi har også spottet lige... Vi har også spottet med os igen. Hvor er Buddy overhovedet? Bro. Du har ikke fået lov til at call over hegn, har du? Buddy, go get him. What the f... Hvorfor laver han en backflip? What the... Buddy kom ud af blå. Buddy kom clutch, bro. Bro, it's god mad til dig. Very. Brother. Så er du sofaen og slapper af. Bare sæt dig ned og slapper af igen. Du mist. Nå, Jon, vi sælger nogle skills. Kan jeg se? Vi sælger en lille body skill. Why don't you go ahead and take a seat? Jeg ved hvad, du skal lige sove lidt. Kom hjem. Vi skal nok take care of this. Hey, det er politiet. Og så 5 sekunder. Buddy. Måske skal du hjælpe, buddy. Oh, Jesus Christ. Oh, jeg selv Buddy's kill nu. Okay, buddy. Bye-bye, Fred. Way to go, buddy. Nice, we buddy. good. Oh, fuck. Hell no, sammen vi er ikke good. Jeg er sådan til... Det er Big Mama. Lad os tage Buddy til Get him, buddy. Buddy tager den. Buddy skal nok gøre det. Vi holder bare øje. Alright, Bad, du hjælper Buddy. Bro, han skal... Jeg skal lige Vi har lavet 3 parts på en dag. Lad os lige dræbe de her, og så klipper jeg videoen. They're not even in the top 10 grossest things I've seen in a swimming pool. Bro. Ja, det har vi hørt af dig. Hey, everybody. Jeg har hørt det af dig, Pop. Ja, han sagde top 10, så han har mødt sådan mange gross things i en swimmingpool. Og det lyder ikke så... Så det I don't mean to be rude, but it smells like that car squashed the shit, right? Jon, se der. Jon. Jeg gør det samme som vi du. Jeg gør det samme. Nå, så jeg går lige over på den anden side og smadrer et vindue, for jeg har det synes. Oh, hell no. Bite him. Bite him, bit. Død. Off limits. Boy. Oh my. Jon, kom her. Kom med din butt cheeks. Kom her med din... Hvad er det her? Jon, kom her. Kom. Bro, my body skulle lige slay. Nej, men Jon, du laver resten. Alright, bad. Jon, du kogte nu. Eller vi kogte, måske. Var det ikke så god? Nej, ikke nogen. Så bruger du en grenade? Der er en grenade lige der. Så man har en grenade Jeg har en lige der. grenade. Alright, bad. Jeg har en grenade. Plus jeg også det her langt ting. Bro, hvem er du? For det er også sådan... Hvor kom du fra? Du kan ikke bare komme ud af det blåne. Bro, what? Shit, så med det der bliver også sådan svært. Hop på! Jeg løber, nej, som jeg gør ikke der. Jeg løber. Jeg gør ikke. Jeg løber sjov. Get out of my way, yeah. Way to go, buddy. Jon, nej, Jon. Shit. Jon, jeg har en idé. Oh, damn. Det var en dårlig det der. Jon, jeg har en lidt god idé. Hvor? Jon, løb. Yippie. Så bare løb, løb foran. Jon, Buddy. Jeg løb foran. Jon. Ja, som jeg holder mig op. Løb foran. Bare løb foran. Så vi løb. Jeg er klar. kom med grenade. Jeg har en. Jon, se. Så vi løb. Så vi løb. Det var mig. Bro, mit aim er lige lort med den her i år. Jeg kan dø med dig, please. Og på som vi hvad? Jeg kan lige bare sende dem. Så jeg har en grenade lige klar til mig. Jeg kommer til at bruge en grenade. Bite him. Så jeg Nej, siger ikke jo. body skill. Så ikke kom her. Løb for helvede, løb på lyn. Ammo? Sammy. He's a good boy. Jeg mistede sikkert. Shit, Jon, Sammy. pas på. Død. Shit.
Jon, jeg dræbte dem. Der er 10 liv nu, yippie! Som jeg kan ikke spise en pølse. Jeg har mad, men jeg kan ikke spise den. Nå, jeg er ikke ammo. Are you serious? Nå, jo, løb! So long, Freddy. Jon, der er ammo. Der er ammo. Big Mama. Big Mama. Jeg tror Big Mama lige nu. Attack! Snake. Det er fresh. Jesus Christ. Freddy. Du. Social. Jeg har Bro. dræbt dem. Det er stadig sådan. Gotcha. Cold times. Jesus Christ. Peace out, Fred. Så jeg kunne se, at han skulle til at slå, så jeg løb bare for mit liv. Er du død? Nej, jeg er tilbage. Jeg død? er slet ikke her. Ikke dig, ham der. Ja, jeg tror, han er død. Hvor han er død? Jon, er du inde? Come here. Fucking bro. Come on, buddy. Buddy! Nej, boy. Lav, dræb dem. Vi er nået videre. Vi har taget fem der billeder det hele også. Patient Zero and we chop him up to carry with us. It won't undo what he did. Så med havlen. But damn, it's gonna feel Buddy skal have fucking mad. good to get some Buddy skal have mad. Buddy, hvor er du henne? Buddy, kom her. Buddy, sit. Jeg kan ikke lave noget. Shit. I haven't Er had der noget her til mig? Og der er Buddy, ikke bliv ved. Bare bliv ved. Din pølse. a good dog. Damn. Så tager den i så. Bliv med at spise. Kom her. I love you, buddy. But... Hey, bro. Bro, Jeg har jeg sagt kunne til få dig. en... No zombies allowed. Jamen, Go get buddy. him, buddy. Godt. Slå af ham. Ja. Lille pussy. Go, buddy. Let's go, buddy. Jon. Go. Yahoo. Ja. Haha, haha. Nå, vi er ligesom Mario, ikke noget. Bro, Buddy er blevet til Mario. Buddy er ikke Buddy, han er Mar Buddy. Mar Buddy. Jon, lad os give en ny navn til ham her. Lad os give en ny navn til ham her. Hvad skal han hedde? Hvad skal han hedde? Buddy, you sure are good at being a dog. Skal han hedde Mario? Oh, what a handsome wee boy. Weed Boy. Hvad? Nej, politi. Nice fur. Canine. Den hedder Canine. Alright, bet. Ja. Fordi jeg kan Canine komme er op også en... Jon Canine, ikke? Mhm. Han er en girl-type YouTuber. Han er venner med... Jeg tror, han er venner med J-Man. Og plus, han har sådan noget hund-avatar på, eller sådan noget. Hund-ting på. Ja, Så han... men hvor er vi hen? Han er bare Det er basic. længe siden, jeg har spillet det her spil. Bro, hvad fanden er der sket her? I'm here. Nice try, Freddy. Maybe that was a little excessive. Go bite him. My teamer. This thing down. is sharp. Oh shit. Fuck. Fucking go. Yeah, cut that. Oh, shit. Cut that arm off. Jon, I need help. Som jeg har også brug for hjælp herovre. Det er bare... Bro, jeg kan ikke skyde for det igennem. Sammen. Good dog. Sammen. Vi kan ikke gøre noget her. Ja. Jo, jeg kan heller ikke. Sammen. Det er måske den sidste gang, vi gjorde det i hele den. Jeg tror, vi så vi. It was nice knowing you. But we did. So long, Ikke Freddy. job med fight. Oh, my Lanta. Samme. Where's the ammo fairy when I need her? Hvis vi ikke overlever sådan. It was nice knowing you, så. Det siger jeg bare. Og vi overlevede. Jeg har Wow. overlevet. Yep. Nå, men lige nu er meget, vi hvad jeg i gas station. What a mess. Jon, det går... Hvis der kommer en shotgun til mig. Og jeg kigger lige efter en shotgun, så. Jeg kan ikke Hvis der finde, kommer en finde en i shotgun. bilen, som jeg kan ikke finde nogen shotguns, så. Damn, I'm good. Let's Jeg er go. 0 ammo. Jeg kan ikke Okay, gå 5 den. år. Jeg går bare lige igennem sammen. Station Lige hurtigt, bare for Zero. at komme ind. Where are you? Der er 5 år. Sammen, jeg skal lige prøve at give Buddy til at tage den her ammo. Det virker ikke. Jeg virkede ikke. Så vil der shotgun ammo lige her. Væk. Tag den shotgun ammo lige her.
Vi skal have det, hvis vi finder en shotgun. Jeg tror faktisk, vi finder en shotgun. Nå. Ja, Jon, jeg tror, der er en Jeg tager shotgun lidt papir ovenpå. sammen. Hvad med du på? Hey zombie, you stink. Nå, men prøv at på. Åbn den fucking... Toilet gun. Jeg har du den der gun. Hvad snakker jeg om? Jeg har også den der. Sammen Jeg kigger. går på den. Kig. Så. Tør dig selv. Så alt det der blod op, som du åbenbart har Jon. lagt på hele jorden. Mad? Ja, vi skal bruge mad, ikke? Nok en leg. Jeg har allerede spist den. Undskyld. God fucking... Eller så. Jeg har mad, Jon, jeg har mad. There's a good boy. Jeg kan ikke huske, hvor vi Jon, skal her. hen til børnene. Jon, gok. Jon, gok. Gok. Jeg kunne... Giv mig. Spis det. Jeg prøver. Tak. Jeg elsker Arizona Sunshine 2. Hvis der er nogen af jer, der ser med i den her video, og jeg har et VR-headset, og I har mange penge, Okay. og I ikke ved, hvad for en spil I skal købe, så er Arizona Køb Sunshine... det. God damn. Så er Arizona Sunshine 2 et really good spil at købe, fordi at... Det er sjovt, det er not bad. Du kan spille alle med dine venner. Eller kun 2. Hvis du vil gerne spille 4. Okay. 4 Så skal I spille Horror Rush. Horror mode. Horror Mode, det er rigtigt. Nej, Ikke Horror Rush, det er horror. Fortnite. Jeg ved det ikke. Horror Rush, horror mode. Kom her. Wanna watch a movie? Yep. Oh, nice. Let's see Let's what watch we a got movie. here. Hey, you think I don't see you assholes coming up here 3 times a damn week? Hvem er det? Er det ikke din hund? Er det ikke Benny, din hund? hvad? Er det der Er ikke ikke Patient din Zero, hund? buddy? Just wanted Når to vi check ser if you're Patient still Zero, here. du æder ham. Oh, Du æder ham, og vi slår ham lige i Skal hovedet. æde ham. Yeah, buddy. boy. You bit me! You fucking bit me! Yeah, you You fucking know, if bit you were me, a boy. little, You just a bit me. little bigger, I think I could put a saddle on Hello. and ride you into battle. Men kender du? Så men nu begynder det at lagge fucking Kender du meget. Patient Zero? Men kender du Patient Zero? Det er Kina. You sons of bitches! Ja, de skal Og blive det er sammen. Kina ikke. Shit like this! I'll There's send a the good cops right boy. Nej. 105! Er han der lige nu? Ja, åbn den her dør. Sammy, der var noget hernede, som jeg lyver ikke, der var noget hernede. Not watch that tape. Med det her tøj? Jeg vil løbe forkert vej. Have a seat. Damn it. Jon. Okay, sit. Cashier ain't our man, buddy. Sammy, kan vi åbne den her dør nu? He must be the guy who bit Vi er så dårlige til at åbne dør. Ja, det er vi. Zero. We know where to find the motherfucker. Sammy, her. 105 Sunset Vi Boulevard. går ovenpå. Morger. Stien. Nå. Buddy? Nå, jo, der kommer en sniper ud af det blå nu. Men der kommer en sniper nu. Ja, og der er også nøglen er også heroppe, som jeg tager den hey på there. min I really backpocket. thought you were gonna be Zero, but I guess it must be Der er også en shotgun. Jeg tror, det er en shotgun, jeg lyver took a ikke. chunk out of you. Det er en sniper. Han har brug for AR ammo, og let's go. Jeg har virkelig meget AR ammo. Jeg er fuld AR ammo. Jeg kan ikke ramme en skid. Jeg er fuld Og AR ammo. Men den er allerede oh hell no. Oh hell no. Men har du nogen bombe eller noget? Jo, Vi kan lave bombe lige her. Giv dem. jo, jeg har ikke nogen ting til at lave. Hey Freddy's. Eat this. Hvad er det her? Cola? Lige Hvorfor er der cola? Flame on, hovedet er baby. exploded. Nå jo, jeg har lige lavet cola. Jeg har lige lavet cola. Lad mig, giv mig. Jeg skal drikke. Buddy, hvor er du henne, buddy? Nej, jo, fuck det. Bro, buddy, vi bomber fuck det, tusind lad os op, og vi laver alt, hvad vi kan. Det bliver Jo, væk. kom, lad os gå tilbage. All Det right. bliver heller ikke great nok, som jeg har Hvor er nøglen. buddy? Jo, buddy er død. Nej, buddy er okay. Jeg hører ham. Jeg ved ikke, hvor han er henne. Patient Zero taget ham. Patient Zero? Patient You piece Zero, of shit. tell him, yo. Patient Zero? We Patient gotta Zero? find that biker. Så vi hvor er han henne? Come on. Simpelthen lige nu. All set, buddy? Let's go. Hvor er du? That's not good. Buddy, det er fucking Og her. der er du. Kører mig bange. Så jeg har nøglen. Har nøglen. Open this shit up. Check me out. Jeg har sagt det her en gang. Ikke hold over det her, bro. Oh, yo, baby!
fuck. Jeg er bagved dig. Jesus Christ. Jeg er død. Døde du? Jo, jeg er død. Jeg er død. Jo, nej. Sam, jeg ved ikke, om jeg kan overleve det her. Løb for helvede. Sam, jeg har ikke noget ammo tilbage. Jeg har ikke noget ammo tilbage. Hvad har du ikke? Nej, jeg har ikke noget ammo tilbage. Jeg har kun i min AR. Har du ikke en... Jeg har en AR, men jeg har ikke Skyd med nogen din ammo AR. tilbage. Jeg dør nu, som jeg. Jeg har helst ikke plads tilbage, du. Jo, hvis Giv du mig går min AR. tilbage, jeg har en sword. Jo, jeg har en sword. Og som jeg kan ikke gå tilbage. Jeg har kun 3 AR tilbage. Shit, jo. Buddy, hvor er du henne? Buddy, fortæl mig, hvor vi skal hen lige nu. Work on my cardio. Buddy, jeg ved ikke, hvor vi skal hen, men det ved du åbenbart. Jeg ved ikke, hvorfor, men fortæl Patient Zero, at han er godt for at have ladt det. Please stand clear of the door. Jo, skynd dig. Skynd dig. Skynd Buddy, dig. ind der. Ind der. Ind der. Jo. Jo. Sammen. Jo. Sammen. Jo. I really wish I had more ammo. Sammen. What? Ja. Jeg tror, den er glitched. Er du Det ikke levende? noget. Det er den ikke. Ja, jeg er nej, jeg er ikke levende. Jeg er i den sorte verden. Buddy, tell me you saw that headshot. Buddy, det Jeg er i den sorte verden. sammen. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Jeg skal vente på det, du lavende. Jo, men jeg kan ikke se en skid. Det var sort. Nej, det er fordi, den kommer. Okay, så den her video er illusion med levende ekko for nu af. Ja. Ja. Det er sket shit. Og jeg får min ammo igen. Giv mig. Må jeg gerne få en gul? Jeg er lige exploded, tror jeg. Okay, jo, vi skal lige... Jo, når vi begynder at blive chased, ikke? Jo, kan du godt holde der burgerbunden? Hvad for noget? Kan du godt holde det her? Yeah. Giv Nå, du har lige spist det. Giv til mig. Så vil kigge. Så vil kigge. Jeg skal sådan. Giv Kom nu. mig. Tag den. Jeg har Jo, den er stadig på jorden. Nej, jeg har Men jo, den der... Du kom til at tage en bid, jo. Nej, yeah, I know. Jo, du kom til at tage en bid. Jo. Men den der er helt clean. Den anden... Jeg har lige spist den samme. Nå, Jeg sagde svært lige nu. derop, så er der en normal en. Så jeg åbner lige døren, og så svært. åbner lige døren, og så tager jeg den der burgerbolle igen. Har han det? Jeg har dør, jo. Du kan se, hvad jeg har. En beer? Jeg kom til at tage en beer af den her burger. Jeg kom til at gøre det igen. No way. Jo. I know. Hvordan var det skete igen? Vi dræbte mennesker først, og så begynder de at komme. Ja, nu kommer det faktisk. Jesus Christ. Oh shit. Giv mig den så. Giv mig min svær. Jeg døde, som jeg sagde min svær. Jeg droppede mig accident. Flip the potty. Bare godt med nogle shots. Alright, bet. We back. Technical difficulties. Og jeg skal også lige spise på samme tid. Hvad skal jeg her? Jeg skal lige se. Jeg skal lige have justeret højde. Hvis den er åben. Okay, jeg har lige lavet mig lidt højere. Jeg tror, jeg har lavet mig lidt for høj. Det er fint nok, sådan. Du er næsten på min højde, så det er fint. Body er lavet Jo, løbe. har du egentlig justeret højde? Nej, jeg har ikke justeret højde på. Måske har jeg precision, jeg kan ikke huske det. Tell 9, highway number 9. Ikke shit, body skill. Nå. Ikke gør det. Jeg dræber ham ikke. Skyld mig. Du dør nu. Jeg kommer blod. Jeg ved ikke, hvor vi skulle hen.
The best feeling er med, buddy. Damn. Ja, det er min bedste. Buddy, kom her. Buddy, kom her. Spiller Rooney, yay. Vi kommer og udlægger party, sorry. Jeg gør ikke ammo. Og du skal ikke slå mig, du skal ikke slå mig, du skal ikke slå mig. Du skal ikke slå mig, Jeg ved godt, din owner er jeg ved godt, din owner er patient zero. Og men vi skal dræbe ham, undskyld. Gør de. Så fuck. Vi er meget til os. Det er Big Mama lige her. Jeg tror, det var den bedste video nogensinde. Giv mig alt det der ammo lige her. Way back. Kan du ikke starte video? Nej, men det gør jeg nu. Jeg starter den, og så klipper jeg den også. Jon! Der er mad til mig. Jon, det du skal spise. Ja, jeg prøver. Spis det nu. Så nu var det der. Oh shit. Wow. What happened? Tag den sidste bid. Det er en fjernbetjening. Tag den sidste bid. I don't know. Long time. Så jeg tog den sidste, du ved ikke helt sikkert. Op. Jeg går allerede ud. Men der gider ikke vente, jeg er allerede gået ud. Hun skal sige noget, som jeg vidste ikke engang, jeg havde. Jeg vidste ikke engang, jeg havde det her. Jeg kan ikke kramme. Shopping cart, Sammy. Body op i den der shopping cart. Sammy, skynd dig. Kom. Let's get him. Okay, jeg tog. Fucking lad mig. Jeg er allerede dræbt. Jeg har lavet double kill. Flyt dig. Hey, I'm here. Hun laver lige dobbelt. Gjorde vi lige dobbelt headshot? Body over mig. Jeg død. Sammy, zombien kravlede der på bilen. Jo, kan du huske Cruise i WWE 2K? Ikke noget. Running low here. Dun. Der er med AR ammo. Giv mig den der pistol af mig nu, ikke? Giv den der shit. Vi er allerede vant til den for Eller begynd jo. Fordi Emre. Eller vi er vant til det, fordi Emre. Oh shit, jo. Skynd dig, jo. Nå. Nej, jo. Jeg skal spise den shit. Jeg kunne. Gå væk. Gå væk fra min. Det betyder ikke, du skal gå mod mig. Så gå væk fra min. Du er ikke gå mod mig. Jo, skal jeg åbne den, seriøst? Jo, først skal vi tage det der. Jo. Bro, der er en halvdelen i... Hvordan gør du ikke kunne dø med dig? Endelig. Jo, sig når jeg åbner den. Buddy, bliv heroppe. Buddy, du bliver... Buddy! Har jeg åbnet den? Nope. Skal jeg gøre det for mig? Ja, jeg gør det. Jeg er ikke åbnet. Ja, du gør det, fuck det. Jeg er ikke åbnet nu. Jeg kan godt se dit navn.
Nå, Jon. Er den åbnet? Jon. Hvad? Ja, den er åbnet nu. Jon, vi skulle bare trykke på den der knap. Jon, kom her. Jon, vi skulle bare trykke på den der knap. Så vil den lukker igen. Ja. Så vil den lukker. Så vil nej. Det var mig, der var i queue. Nå. Samme. Buddy, det er fint nok, buddy. Det er fint nok. Samme han går tilbage. Jeg kommer nu. Jon, du tager drum gun. Jon. Let's go. Jon, stille. Stille og roligt. Ej, stille og roligt. Jon, okay? Ej, kom her alle sammen. Dumme, jeg dræber alle sammen. Nej, Jon, ikke lige nu, Jon. Det var ikke endnu, Jon. My bad. Jon, nu er vi døde, Jon. Sami. Det er det himmelske blåne. Mig? Bagved mig. Der kommer folk over det hele. Det er lidt som, vi skal dræbe dem alle sammen. Bagved dig, Jon. Nej, nu. Der kommer altså en lige her, som jeg ligesom lige kravler op ad den der. Bro, help me. Buddy, hvis Jon, ikke vi skal hjælpe os. tage drum gun først, Jon. Jeg ved ikke, hvor Jon, vi var drumkunden ikke er. klar, bro. Den er op. Og så går jeg op. Jon, jeg fejler alle. Prøv at finde drum gun. Er du helt sikker, Sammy? Okay, godt. Ja, jeg er helt Good luck, sikker. Sammy. Nej, jeg er død. Og bad, så jeg er der nu. Nå, Jon. Great. Jon, der er en svær, der hvor jeg døde. Og bad, så var det film mod drumkunden. Oh, fuck. Du kan ikke finde drum gun nu, Jon. Ikke lige nu. Du skal bare dræbe dem nu. Nå, Jon. Nå. No. Lad os lige tage drumkunden først, tror jeg. Nå, Jon. Jo, der er 50 liv. Back on track. Vi døde, og jeg tror, vi dør igen, Sammy. Jeg lyver ikke. Nej, min svær. Døde du? Jeg døde, Sammy. Good luck, bro. Jeg skal bare leve Jon, jeg ved godt, hvor drum gun er. Følg efter mig. Jon, følg efter mig. Jeg ved godt, hvor drum gun er. Jeg kommer. Jon, den her dør ikke. Men hvad? Jeg ved det faktisk. Nå, Jon, det er ikke lige nu. Det er ikke lige nu. What? Fordi at... Jon, en gang ikke. Nej, men hvad? Hvor fuck er drum gun? Jeg ved ikke, hvor drumgun er. Jeg vil sige, at der var en drumgun i det spil. Jon, du er... Hvad? Vidste du ikke det? Nope. Men der er en drum gun et sted. Det er 2 svar lige her. Jon, her. Jon, herovre. Jon, her. Oh my, Jon. Jon, kom til mig lige nu. Jeg kommer sådan. Jon, kom her. Jeg er blå. Kom her, lige nu. Kom. Lige nu. Jeg kommer. Lige nu. der. Lige der. Hoho. Jon, se det der. Jeg tager drumgun så med. Jon, den er virkelig meget ammo, jeg kan. Jeg siger det bare. Jeg tog noget i øje, jeg har lige fundet 2 knive. Så jeg har 2 knive i min back pocket. Nå, skal jeg sige noget, Jon? Hvad så? Jeg har 2 grenades. Nice. Jon, følg efter mig. Hvor skal vi hente den? Jon, har du ikke spillet mere end mig? Har du ikke spillet der spil mere end mig? Jo, men jeg har kun noget her til én gang. Jeg kan ikke huske, hvor vi skulle sådan hen. Ja, det skal. Jon, vi skal til...
Vi skal til Urets Gård, Jon. How humans have a special store where we get our favorite animals nuts chopped. Not shot. Jon, Emrik. Jon. Is there some Som jeg er lige Big Fred lige foran mig. Som en durgranat har du ikke, så good luck med dem. Jon, lad så de kommer til mig alle. Alright. Kom her. Fuckers. Yeah. Jon, kom her. Men der er flere. Jeg så kommer. Du kan godt se den her kat, ikke? Ja. Shit, jeg kommer til at skyde med våben. Det er bare beauty. Emrik sagde, det var bare beauty. Sagde han Emrik lidt, sagde, det var bare beauty. Den er låst. Men den der, han er ikke sort, plus han har ikke gule øjne. Den er, ja, som jeg vidste ikke, den var låst. Nå, men det er det. Som jeg gemmer min sværd til lidt senere i spillet, for jeg har 2. Som jeg ikke har noget, som jeg gør noget med, som jeg kigger, jeg gør noget med body. Body! Som jeg kigger. Body, vil du høre hånden? Gå for den fest på det hand. Body! Nej, ikke lige nu, buddy. Flæk ham, buddy. Jeg laver flæk mig. Ikke dig, Jon. Der mente jeg går med. Jon, jeg bevæger nu. Shit. Har du overhovedet en i år? Fuck. Jon, den er din sniper, Jon. Som jeg tager alle, som der kommer til mig. Nej, sniper skal have, Jon. Det vidste jeg ikke. Min sniper, Jon. Som jeg har 0 pistolammo tilbage. What the Jon, jeg har kun 4. Jon, Jeg har ikke engang en pistol. Jeg har ikke nogen pistol. Jeg er en handcannon. Jon, jeg er fattig, sig hvorfor? Jeg har ikke engang en pistol. Jeg fik lige 7-6. Checkpoint reach, fuck. Jeg kender det der som i... Jeg løber for løbet. Så vi kigge. Han hang op. Han fandt mig en cowboy. Sammy, du har A, så ikke en til grenade, har du ikke? Ja. Good luck med den på den. Stå lige der. Hvad mener du, Lask? Jon, er det dig? Jo. Jon, det er perfekt tid til at bruge drumgun, Jon. Det er en perfekte tid. Hvor galt der meget ammo løbet? Så er det altså bruge min drumgun lige nu? Så er min drumgun open. Jon, den laver også meget damage. Ja, det kan jeg se. Den laver også meget damage. Jeg prøver, jeg kan bare literally kigge efter ammo. Jeg fandt lige. Afspand. Jo, meget ammo har du. Jeg har 6 pistolammo. Og vi har dræbt ham til. Jon, vil du også se, hvor stærkt jeg er? Lægge. Jamen, jeg gik bare igennem den lille mand. Det fik jeg ikke. Kom til. Hvad er det svært? Vil du have den sammen? Tag den. Jon, har du ikke 2? Jo, jeg har 2. Tag den der. Du koger med den. Ibi. Sammen med det. Oh my. Hvad er der sket med dig? Jeg ved ikke, jeg tror ikke helt bussen er ok. Jeg kan ikke se noget. Okay, Jon. Så vil ikke. Tag min pistoler med. Jeg kan bruge den. Jeg kan bruge den. Du kan ikke engang bruge det til noget. Det var ikke mig. Hvorfor sådan det går ondt? Jeg gider ikke gå ind i det der. Jeg kunne da skyde med min drumgun for no reason. Get him. Jamen. Jon, nej, Jon.
Hold on. Hvad skal du lige arme Jon, med der det er der en også? til, Jon, der er en til, der er en til. Jon, der er en til. Jon, der er en, der er 3, der er mange. Nå, men alle sammen. Og den har et alle sammen. Kom on, jo. Nej, Jeg Jon, er lige har du skudt, jeg er sprængt lige skudt. bomben? Coming up. Hvad? Har du lige sprængt bomben? Nej, jeg har ikke sprængt noget. Nå, perfect timing. Åh, Jeg ved ikke, hvad det der er. Lige meget, let's go. Hey bro, jeg ved ikke, hvad det der er. Jo, man kan putte det der i nogens hoved, ikke? Og så springer det bare. har du taget dem med? Jeg kan ikke holde det. Jo, tag der kniv. Jeg har ikke brug for kniv. Jo, jeg holder en det. sort kniv? Jeg har ikke brug for kniv alligevel. Er det en sort kniv? Jeg har ikke brug for den. Jeg kan godt tage den. Jo, chill. Jeg kan tage den. Jo, den er brugt. Okay, jo. Bro, shut the fuck up. What the fuck? Jeg er klar med det. Jeg er klar med det. Hvordan body kommer det op, Han er eller så hvad? hurtig. Hvordan body kommer det op, eller hvad? Se mig. Jo, han gør det, imens vi... Jeg skal bare lige, så videoen ikke væk. Jeg skal lige, så videoen ikke væk. Hvad? Det er body, hvad er det, som jeg gør? Det er body, hvad er det, som gør? Det er Patient Zero body. Det er Patient Zero body. Body, det Looks er kind of like you, bud. Buddy. Body, så. det er body, tror jeg. Men jeg ved godt, der Det tror jeg. lukker sådan Jeg noget ved pisse godt, på gulvet. det lukker Det er bare mig at pisse min bukser, for det bliver bange. Det er bare mig at pisse min bukser, for det bliver bange. Der er money. Zero. Det er money. Jackpot. Jo, jeg har ikke engang brug for... Jeg har ikke engang brug for det der. Jeg har ikke brug for... De der små kniv, som i den Ja, her. de der små knive, som i den her, jeg. Jeg skal lige have den her pistol. Alt det pistol, jeg kan få. Vi har den her pistol. Vent. Pistol, jeg kan få. Hey, buddy, over here. Over here. Nej, ikke det var ikke meningen. Wow. Lad det samme gøre sving. Lad os sammen gøre sving. Det er der body også. Det er der body også. I har en AR ammo. Nej, ikke AR ammo. Pistolammo. Pistol. Pistol er med. Jeg har 101 pistolammo nu, I'm good, Jeg altså. har 101 pistol, jeg må nu om godt, I think. Det var måske godt. Hey, patient Zero, you in here, you motherfucker? in here, you motherfucker. Ja, Ej, jo, vi motherfucker. cook nu. Buddy, what's Ja, motherfucker. You smell something? Nogen ovenpå. Jeg har en revolver. De er alle sammen hjemme på, ligesom de Nogen der hoppede. Alle sammen hjemme på, ligesom de fucking... Det tyrker bare ikke. Jo, Jeg håber, at du har den her bombe jeg sammen. døde, Jon. Jeg kom til at dræbe mig selv. Jon, jeg brugte den bomben, så jeg kom til at dræbe mig selv. Nej, Jon, løb. Wow, what? Hey buddy, hvis du kan hjælpe mig med det her, så kan det være fedt. Hvis du kan hjælpe mig med det, så kan det være fedt. Og Jon, nu er du død, Jon. Jo, brug din jump gun. Send mig. Bring it. Jon. Bring it on. Oh, ja, bro. You bitch. You fucking nit. Sæt dig nu. Kan du bring it, bro? Død er det? Yep. Oh, hallo. Fucking. Jeg døde, som Jeg der var en tilbage. Jeg døde, som der var en tilbage. Nå, Jon. No. Jeg skal bare lige, så videoen ikke væk. Jeg skal lige, så videoen ikke væk. Hvad? Det er body, hvad er det, som jeg gør? Det er body, hvad er det, som gør? Det er Patient Zero body. Det er Patient Zero body. Body, det Looks er kind of like you, bud. Buddy. Body, så.
Det er Buddy, tror jeg. Men jeg ved godt, der lukker sådan en pisse på gulvet. Det er bare mig at pisse min bukser, for det blev bange. Det er bare mig at pisse min bukser, for det blev bange. Der er money. Zero. Der er money. Jackpot. Jo, jeg har ikke engang brug for det der. Jeg har ikke brug for nogle pistoler. De der små kniv, som i den Ja, her. de der små knive, som i den har jeg. Så skal vi have den her pistol. Alle de pistoler, man kan få. Så vi har den her pistol. Vent lige. Pistoler, man kan få. Hey, buddy, over here. Buddy, over here. Nej, ikke det var ikke meningen. Wow. Lad det samme gøre svinge. Lad Sammy gøre sving. Det er der Buddy også. Det er der Buddy også. I er jo en AR ammo. Ikke AR ammo. Pistoler med. Pistol. Pistoler med. Jeg har 101 pistoler med nu om gøtter. Jeg har 101 pistoler med nogle good, I think. Det var måske godt. Hey, patient zero. You in here, you motherfucker? Ja, Ej, jo, vi motherfucker. kugte nu. Buddy, what's Ja, motherfucker. You smell something? Nogen ovenpå. Jeg har en revolver. De er alle sammen hjemme på, ligesom de Nogen der hopper. Alle sammen hjemme på, ligesom de fucking... Det tyrker bare ikke. Jo, Jeg håber, at du har den her bombe jeg sammen. døde, jo. Jeg kom til at dræbe mig selv. Jo, jeg brugte den bomben, så jeg kom til at dræbe mig selv. Nej, jo, løb. Wow, what? Løb. Hey, Buddy! Hvis du kan hjælpe mig med det her, så kan det være fedt. Hvis du kan hjælpe mig med det, så kan det være fedt. Og jo, nu er du død, jo. Jo, brug din jump gun. Send them. Cinnamon. Bring it. Bring it. Bring it on. Oh, yeah, bro. Ja, bro. You bitch. You fucking nit. Sæt dig ned. Bring it, bro. Kan du bring it, bro? Død, er det? Yep. Oh, hello. Fucking. Jeg døde, som der var en tilbage. Jeg troede, som der var en tilbage. Nå, jo. No. Technical difficulty skete lige her. Så er jeg med lige back. Det skete lige her. Så er jeg med lige back. Eller faktisk ikke Jo, technical hold lige difficulty. Jeg døde bare. Jeg døde bare. Hell no. Kom nu. Giv mig den der. Jo, du er nødt til at sige det rigtigt. Kom nu der. Ja, tak. Ja, Jo, du er nødt til at sige det rigtigt. der var overhovedet ikke nogen technical. Det var mig, der er dårlig. Det var mig, der er dårlig. Bro, hvis I så der, som I ved 100% Hvis I gjorde. så det, Jeg blev I cooked. ved 100% gjorde. Samme. Jo, keep it. Jo, keep det her. Det er ikke død. Jeg prøver den. Ikke død. Brug den, men ikke død til. Ikke død. Brug den, men ikke død Please. til. Okay. Sidste runde, jeg kom til at dræbe mig selv. Ja, du må ikke gøre det noget. Please. Easy. Ja, ikke, men du må ikke gøre det noget. Easy does it. Easy does it. Men der kommer til at gå der. Brug din... What the fucking hell? Fuck. No. Kom her, alle sammen. Gå. What the fuck? Jesus Christ. Han er jo hovedet. Jesus Christ. Nej, jeg tror, de har kørt igennem. Bro, som jeg lige til at sige samme. Jeg skulle lige til at sige samme. Fordi... Jo, bagved dig. Jeg ved, I know. Jo, bagved dig. Så jeg løber, så. Åh, fuck. Så jeg dør. Og kommer også flere nu. Du dør ikke. Hvad siger nu? Jo, trust in progress. Er det det? Nå, jo. Nå. Eller var det? Nå. Det var det samme. Det var det samme. Kom. Buddy? Hvad med os, Buddy? Zero. Hvorfor Nå, Buddy? buddy. Nu siger hvem buddy. Buddy. Buddy henne. Han er løbet. Buddy. Han er løbet. Er han løbet hernede, eller hvad? Kig på det her, jo. Jeg er nødt til at kigge på det. Jeg er nødt til at kigge. Buddy er Patient Zero, der så sådan... Buddy er Patient Zero, der så sådan... Are you
Patient Zero's dog? Are you Patient Zero's dog? Crap, jo. What is it? You think our guy's in there? Jo, er det ikke her, hvor vi mister alle vores våben? Måske. Eller også her, hvor vi mister Buddy. Måske. Eller også her, hvor vi mister Buddy. Thing to do. Nej, Buddy er lige ved at dø her. Getting a little light on ammo here. Getting a little light on ammo. We're left. Oh my god, god aim også. Meget god aim også. Ja. Meget god aim også. Jo, bare spam det hele. Jeg vil så reload hele tiden. Jo, bare spam det hele. Det er så ikke om. How many locks do you need? Big Zero, død med dig, mand. Jo, vi skal dræbe ham før han. Nej, Buddy. Oh crap. Nej, Buddy. Buddy. Buddy, hvor er du hen? But fucking lort patient zero, man. Get the fuck out of my way. Buddy. Nej, Buddy. Sådan. Nej, jo, jeg bør ham. Bær ham. Så shotgun lige her. Kan du bære ham? Jo, særlig der er shotgun lige her. Ja, det er fordi, den shotgun lige gør. Hvordan kan jeg tage ham? Wait, we saw that vest. We saw that vest. Pausing clause. Okay, I'm gonna take you there. Vi kommer til at være væk. Bær ham. Godt sådan. Buddy. Ej, Put ham der sådan. Put ham op du der. vejer meget, Buddy. Så jeg kører. Skyd. Alle sammen. Nej, mig. Kør ham. Ser jeg. Kør ham. Det er mig. Jo, jeg kører. Okay? Jeg er professionel. Emra kunne ikke finde ud af det. Jeg er nødt til at vise ham. Jeg er ikke nogen flere jeg må tilbage nu. Bro, din hund er død, bro. Bro, Patient Zero, hun er død. Og jeg skal sige, at jeg er død lige nu, og I skal skyde efter os. Hell fuck Bro, no. I ved godt, jeres boss er lige var... Jeres bosses hund er lige ved at dø, bro. Så pas på. Flyt dig. Hooker, Please. will you go? You wanna go? Jo, hvor skal vi nu hen? Jo, hvor skal vi hen? Min svær. Nu, jeg har den så ikke. Nu, min SMG også. Samme løb. Flyt mig. Buddy, det blev okay. Jeg er stadig på grunden, Meget sammen redder dit liv. Jo, nu du tager ammo i der tid. Jeg er nødt til det. Du tager ammo i der tid, seriøst. Jeg er nødt til at gøre det. Ej, jeg kommer til at ramme nu. Jo, jeg ryger det. Jeg kører dem lige over. Løb igennem alt det der. Løb igennem alt det der. Jeg prøver at flygte. Jeg prøver at flygte. Jeg er død. Nå, samme. Buddy kører rundt. Nej, Buddy kører rundt der. Kom tilbage nu. Jeg flytter den og kører bare. Skub, Buddy. Jo, tag det der svar. Jo, de kommer nu. Gå. Skyd dem Jeg alle, tager som det jeg der kører. svar. Hvor er svar henne? Jeg har taget den. Jeg giver ham sin. Nej, du bruger den bare. Det er okay, Buddy. Jeg fucking redder. Vi er fucking redder dig. Det gør de samme. Det gør jeg ikke. Hey, zombie, jeg kørte over. Du ved med Patient Zero, ikke også? Så skal jeg lige køre over. Buddy, nu er du ikke. Jo. Nej, jo. Åh, fuck. Kom nu. Skynd dig. Nå, hvad Du ammo? er dø, jo. Det er sjovt. Skal du fucking flytte dig? Jeg kører over. Jeg kører alle sammen over. Buddy. I don't care. Buddy kan stadig spise lige om lidt. Bare vind. We got you. Bro, ikke kun... We got you. Hun kom. Er det væk? Det her zombie, det er væk? Ja, de er væk. Du kommer i safe. Sikkerhed lige nu.
Sikkerhed lige nu. Altså, flyt den der bil. Jo, Flyt den der bil. hvordan gør jeg det? Nå, vi skal bare komme igen. Åbn døren. Åbn døren. Jo, det er mig, som der There's gotta Ikke be sige a det prøver låst. ham. Ikke sige det låst. Den er låst. No to the fuck way. No to the fuck way. Flyt dig, jeg kører alle sammen over. Jeg kører alle sammen over. Fuck no. Buddy. Buddy, you're all over the place, buddy. Jo, Så jeg kan ikke finde, jeg er død. nej. Så jeg kommer tilbage. Jeg har den. Kom tilbage, som du kører. Jo, du flyvede ind i væggen. Jeg har det, buddy. Så jeg kan ikke sætte ammo ind lige nu. I'm gonna fix you. Nogle Freds nogle steder. Nogle Freds nogle steder. Fucking kom ud, hvis I har. Jo, jeg fikser ham. Jo, jeg redder ham. Okay, jo, jeg redder ham. Red ham. Jo, giv ham med. Nå, buddy, det søger for mig. Mig, der laver alt, okay? Det søger for mig. Jeg giver ham det. Jo, du dræber alle zombier, hvis der kommer til at være. Ja, jeg bliver nødt til at tage på den til noget. Buddy. Buddy, det er okay, buddy. Jo, giv ham med. Hey, buddy. Okay, now. Godt, buddy. Spil med at spise det. Godt, buddy. Spil Nu er det kun. Igen. Det er fint nok. Bare spis alt det der. Spis alt det der, buddy. You deserve it. Spis alt det der. Spis alt det der. That's one. Ja, buddy. Spis. Buddy, det er okay. Buddy, det er okay. Nej, buddy. Easy boy. Buddy. Jo, pet ham. Jo, pet ham. Buddy, du dør ikke, buddy. Du dør ikke. Det er okay. Jo, Okay. Ja, så skarp den, buddy. Så stille. Det er fint. Så stille, buddy. Så stille. jo. Nice, buddy. Du gør det meget godt. Hvor ellers? Jeg lige om det går. Der skal være... Det skal gå på os, ikke, buddy? Jo, putt det. Jo, gør den. Tænder passer. Jo, der, Jon. Jeg kan ikke finde plads. Jon. Buddy, you survived. Jon, han må lige være død. Som jeg kun 30 liv. Fuck, du skal stadig redde ham der. Så lad os stoppe videoen her, for ellers bliver den alt for lang. Okay, lad os bare gøre det. Kom her, Simon, kom her. Så, kan vi lukke dørene, for jeg gør det, så der ikke kommer nogen sådan der. Åh, man kan. Nice. Man gør det. Og så vi stopper den her video her. Og så næste episode 4, vi redder Buddy. For det er Buddy, han skal redde sig. Det er ikke sådan, at knive væk for Buddy. Han vil have for en nightmare-satten. Okay. Så, hvad er det, du synes godt skal kanalen, så vi kan høre det, ikke kommer, hvad er det, du skal gøre? Subscribe, like og kommenter, hvis I vil gerne have mere af sådan videoer. Og Der kommer sikkert... I weekenden kan der ikke, desværre ikke komme nogen, fordi jeg er ikke hjemme i weekenden, så der kommer ikke nogen i weekenden. Men i... Ja. Så, der kommer ikke nogen i weekenden, desværre. Så, der kommer ikke nogen i weekenden. Hvis I ikke subscriber, så kommer vi. Eller mig. Sammen med Buddy, når han er først filmet op. Så, peace, og ses i næste video. Hey.